Hvad skal vi? Vi skal kælke i dag. Og det er det Martin. Og hvad hvis jeg smider det her? Og du skal køre ned der. Nej, gør det. Der er et hul. Det er så virkelig skræmmende. Jeg kan lige dernede. Der er en å. Jeg skal lige tjekke om noget. Ikke nu, ikke nu. Vent lige. Okay. Kom så. Du vender den forkert. Han fejler, hvis han vender den på den måde. Jo. Kom nu. Thijs. Nej, ikke hvordan får vi fat i kælken? William, det går til at betale for. Så er det lige kælken. Nej, ikke i orden, det der. Det var ikke i orden. Madrossen. Ej, du var nok lidt hæftigt alligevel. Men du får godt lidt bed for det. Men skal du slå ham lov først, din nar? Nej, hvad så?